så kan man den der, eller så holder jeg der totalt mat lige rød. Nej, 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 hold, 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 hold. Altså, nu er det sådan, at jeg kan have mandlig passager. Så meget. Det er med mig. Ja. Ja.
henger i landet dinglerne, men det er jo også der. Det er det hengste på setet. Om bein. Ja, det er en bein. Det er en hårdt ved undervogn, kan jeg sige.
fordi det ser faktisk ud som om, at den er, og så lige begyndt at køre. Ja, ja, men den er begyndt, forhjulen er begyndt at gå ned af. Nej, for det kan man også. Der kan jeg så egentlig heller ikke bruge det med det drejen der. Altså det jo, men så kan du godt sætte det på for eksempel dernede. Og så går det så forholdsvis lige ud herop til. Nå, jeg så holdt stille dernede, så koblet ind. Jamen, du tror ikke, du behøver holde stille for. Nå, tror du ikke. Ja, jeg tror bare, der skal være til. Nå. Ja, men det er det, jeg ikke lige ved helt på den der. For vi kunne ikke få til at virke, selvom vi holdt stille dernede. Men så kunne du så tage det fra igen herop. Ja. Ja, inden man så kører ned ved ham. Ja. Ja. Der han ville også være en fordel, hvis du var lige til. Ja. Hvor er det egentlig? Det er Mikael. Hej. Det vil jo gerne, og det kan være, at det bliver nyt med dem. Ja,
Den indikerer godt nok, at jeg har slået det til. Come to news.